speciel også historie, de har her. Men Oliver og Lasse, vi siger shahada. Skal vi først lige tage en af gangen, ikke? Så det bliver til sådan en masse. Oliver, vil du først? Du står med mikrofonen. Det kan jeg godt. Skal jeg tage den på arabisk først, eller på dansk først tager vi den? Vi tager på dansk først. Ja. Og jeg siger nogle ord, så gentager du så. Jeg bevidner, at der kun findes en Gud, der er værd at tilbede, og det er Allah. Og jeg bevidner, at Muhammed er hans sendebud. Så tager vi på arabisk. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah. Takbir. Godt. Så har vi Lasse. Ja. Er du klar? Ja. Vi tager den også på dansk. Yep. Og lidt, jeg siger nogle ord og gentager. Jeg bevidner, at der kun findes en Gud, der er værd at tilbede. At tilbede. Og det er Allah. Og jeg bevidner, at Muhammed er hans sendebud. Skal vi tage den på? Okay. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna